Dong, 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 dong. Hej med jer. Hej med jer. Nu er det snart jul, og nu er det sidste gang, at vi ses. Hej, julemand. Hej, julemand. Hej, julemor. Nu skal du høre, vi skal sige farvel til alle de søde piger, der sidder udenfor, og den søde dreng. Ej, hvor skønt. Jeg glæder mig sådan til at give dem deres gave. Shh, julemor, det må du ikke sige. Hej med jer, hej med jer. Må jeg hjælpe jer med at dele gaver ud? Ja, selvfølgelig, Rudolf. Det skal du da. Men hvor er gaven, julemand? Den er lige her, julemor. Kan du ikke se det? Den står lige der. Nå jo. Meget, meget fint. Så er vi klar til at dele gave ud.